Hold da kæft. Che Alessà, vuoi questi 50 garaggi di diamanti qua? Ah, det er svært at zoome ind på en diamant, åbenbart. Hej hej. Hej hej. Nej, hvor er det fint. Nå, der var en. Godt lige zoome ind på hende for din skyld. Det var hende i den røde der. Stopper faktisk hele gaden. Jeg ser hvor mange mennesker der er nede hele gaden. Det gør du. Så får vi lige den blå isbil med. Så hvad er det eneste $2.000 på hele gaden? It is muy expensive.